Velkommen til Byggerspis, hvor vi i dag inde i Minecraft skal bygge noget, som enten Mikkel eller mig skal spise her på kamera i virkeligheden. Åh nej, det håber jeg virkelig ikke sker. Sidste gang byggede Mikkel noget virkelig klamt, som jeg skulle spise i virkeligheden. Så følg med i videoen, og ja, det bliver rigtig, rigtig klamt. Men prøv at se, hvad jeg har i hånden her. Hvad står der? Hvad står der? Der står simpelthen ny server søndag, og det betyder, at mig og Mikkel, vi åbner ny Minecraft server nu på søndag, altså om 2 dage klokken 10, hvor alle jer derude kan komme ind i Minecraft på den nye server og spille sammen med mig og Mikkel. Men det er den vildeste Minecraft-server nogensinde, så join serveren nu på søndag klokken 10 med IP'en, som står her, minecraft.dk. Den står også nede i beskrivelsen. Men lad os så komme ind i spillet. Ah, sikke en dejlig dag i dag. Jeg tænkte lige, at jeg skulle ind og købe et æble her hos Sofus. Hvorhen er der æbler? Nå, der er måske ikke nogen af Sofus. Ja, hvad så? Hvad er der, Emil? Har du nogen æbler tilbage? Ja, det har jeg bestemt. Jeg har masser af æbler tilbage. Okay, hvorhen er de? Det gider jeg da ikke at sige til dig, Emil. Hvorfor gider du ikke at sige det? Fordi du er rigtig, rigtig dum. Hæ? Er jeg dum? Ved du hvad, Sofus, du kan have dig selv. Nu springer jeg simpelthen hele din biks i luften, fordi du sagde det der. Nej, nej, nej. Please, lad være. Du må gerne købe æbler. Hvad? Ja, selvfølgelig må jeg få et æble nu lige pludselig, var Sofus, sådan der. Nej, jeg ringer efter politiet. Åh, nej, ikke politiet. Ikke politiet, nej. Okay, det var ikke så godt. Nå, men altså, i dag, der skal vi simpelthen lave byg og spis, hvor at det er, hvad jeg og Mikkel bygger inde i Minecraft, det skal vi spise i virkeligheden. Eller rettere sagt, prøv at se her. Herover er der en maskine ved siden af Ole. Hej Ole. Goddag Emil. Hvordan har du det i dag? Jeg har det meget godt, Ole. Nå, det er jeg mega glad for at høre. Der er en maskine, hvor at der er 2 bøger i. I den ene bog står der, Emil skal spise. Ja, det er jo så mig. Og i den anden bog, der står der, Mikkel skal spise. Fordi at når vi så hver især har bygget, Mikkel han bygger om på den side, så skal jeg trække i håndtaget, og så finder vi ud af, hvem der skal spise hvad. Og jeg ved jo ligesom ikke, hvad Mikkel bygger. Jeg håber virkelig ikke, det er klamt, og jeg håber virkelig ikke, jeg skal spise det. Men altså, jeg vil gå så langt og sige, hvis den her video er kommet ud, så er det fordi, jeg skal spise det. Jeg vil begynde at bygge. Hvad skal vi bygge til Mikkel? Okay, prøv at se her. Jeg har det. Vi bygger en underting sådan her af broen, og det er ikke, hvad I tror, det er. Det her, det er altså ikke lort. I skal prøve at gætte undervejs, fordi at jeg siger ikke lige endnu, hvad det er, jeg bygger til Mikkel. Men det er rigtig, rigtig ulækkert, og jeg glæder mig ikke til at se, hvad det er, Mikkel han bygger, fordi det skal jeg jo ligesom spise. Sådan der, og så gør vi lige sådan der, sådan der. Kan man gøre sådan der? Og så en her også. Sådan der. Og en her. Og en her. Yes, sir. Sådan der. Kan I se, hvad det her det er indtil videre? Ah, okay. Det er også fair nok, hvis ikke I kan. Altså, det her, det er simpelthen græs med jord. Eller rettere sagt, jord med græs, som jeg synes, Mikkel han skal spise. Vi gør bare sådan der. Og ved siden af det, fordi det her, det er ikke det eneste, Mikkel han skal spise. Ej, det her, det bliver simpelthen, det bliver klamt. Fordi at i jord, ikke også, I ved jo godt, man må ikke spise jord, så der er alle mulige orme i jord og alt muligt. Det er virkelig ulækkert. Men jeg tænker simpelthen, at vi skal bygge dræbersnegle, fordi at der er virkelig mange dræbersnegle lige nu. Så nu gør jeg lige sådan her, og så bygger jeg en dræbersnegle. Og jeg vil gerne lige sige noget til jer, der ser med. I må ikke spise det her i virkeligheden, okay? Før videoen fortsætter, hvor jeg skal spise noget mega klamt, som Mikkel har bygget her på kamera, så vil jeg lige sige noget vigtigt. Fordi udover at vi åbner ny Minecraft-server på søndag, ikke også, så kan I simpelthen møde mig og Mikkel i virkeligheden. Det er så godt nok den 7. september, hvor I kan det mellem klokken 14 og 16. Fordi der kommer mig og Mikkel til Føtex i Herning. Og der kan I simpelthen møde os i virkeligheden. Vi kommer til at give jer en high five, give jer en krammer, tage et billede sammen med jer, give jer en autograf. Jamen, det bliver så hyggeligt. Og jeg håber, I alle sammen vil komme og møde os i virkeligheden den 7. september. Der står mere information nede i beskrivelsen. Sådan der. Og så bygger vi simpelthen en dræbersnegl her. Jeg ved faktisk ikke, hvordan man bygger den. Sådan der måske. Jeg har det. Så skal den jo selvfølgelig have nogle øjne. Eller jeg ved godt, en dræbersnegl, de har de der lange, ikke øjenvipper, men de har de der lange, sådan der, det er en dræbersnegl. Eller prøv lige vent, jeg gør lige sådan der. Sådan der, og så skal den have en masse slim omkring sig. Det er vigtigt, fordi det er jo en dræbersnegl. Sådan der. Okay, nu er den her færdig.
sådan der. Mikkel, han skal simpelthen spise jord med græs og dræbersnegl på. Jeg håber faktisk lidt for ham, at det ikke er ham, der ryger ud af den maskine der. Men jeg tænker simpelthen, at før vi skal over og se Mikkels klammebyggeri, som jeg skal spise i virkeligheden, at vi så ser, om jeg rent faktisk skal spise det, eller om Mikkel skal spise det der. Fordi at der er jo de her to bøger her i, hvor at en af dem siger, at jeg skal spise, og den anden siger, at Mikkel skal spise. Så er vi klar til, at vi trækker? 3, 2, 1. Ej, jeg tør altså ikke, Okay, 3, 2, 1, og go. Hvad står der? Det er løgn. Nej, det er løgn, der står, jeg skal spise. Åh nej, kan jeg ikke ændre det? Åh nej, der står, jeg skal spise. Okay, nå, vi skal altså om og se Mikkels byggeri. Vi går om 3, 2, 1, nu. Okay, hvad skal jeg spise? Hvad er det der? Hvad er det der? Står der noget eller et eller andet? Åh nej, hvad er det der? Det lugter virkelig grimt. Hvad står det der? Du skal spise hundemad. Ha, hilsen den seje Mikkel. Nej, jeg vil ikke spise hundemad. Nej. Det er simpelthen løgn. Altså, så er det selvfølgelig mit navn, der bliver trukket, og jeg skal til at spise hundemad. Jeg har nemlig en hundevalp, og så har jeg jo hundemad i huset. Ja. Men det er så ulækkert det her, altså. Og til jer, der ser med, I skal altså virkelig ikke spise hundemad, eller kattemad, eller nogen form for dyremad, fordi at det indeholder nogle ret klamme ting, som for eksempel kropsdele fra døde dyr, og okay, ja. Men altså, lad os bare kigge på det. Det her, det er jo ligesom, det er jo hundemaden, ikke? Så vi har den her. Ja, vi har simpelthen den her, og den skal jeg spise, og jeg har noget at skylde det ned med, heldigvis. Okay, by the way, før jeg spiser den der, så prøv lige at se her, hvad jeg har. Det her, det er min dagbog fra, da jeg var cirka 6 år gammel, og her er min dagbog fra, da jeg var cirka 8-9 år gammel. Og altså, hvis I vil have, jeg skal læse op fra nogle af de her dagbøger her, prøv at se her. Jeg skriver også om Mikkel og alt muligt i de her dagbøger her. Hvis I vil have, jeg skal læse nogle af dem i en video eller et eller andet, så like videoen, fordi hvis den her video får 1000 like, ikke så godt, så læser jeg op fra de her to, og der står nogle rimelig sjove ting omkring Mikkel og mig deri. Det vil jeg bare lige sige, hvis I nu gerne vil høre noget af det, der står deri, men skal vi ikke fortsætte videoen, og så spise det hundemad der? 3, 2, 1, nu! Nej, hvor skal jeg skylde den nu? Ej, hvor smager det ulækkert, det mad der. Det skal jeg aldrig nogensinde gøre, jeg der ser med. Men husk nu, at vi åbner ny Minecraft-server søndag kl. 10, hvor I kan join serveren med IP'en minecraft.dk, som der står her. Og udover det kan I altså også møde mig og Mikkel i virkeligheden. Det kan I den 7. september mellem kl. 14 og 16, fordi der kommer vi simpelthen til Føtex i Herning, hvor I kan møde os. Det bliver så hyggeligt. Vi håber, at alle jer derude kommer, så vi kan møde hinanden i virkeligheden. Mere information står nede i beskrivelsen. Hej hej!